Flygtningestrømmen gennem Østeuropa er ikke længere noget, der fylder i medierne, og derved heller ikke i vores daglige bevidsthed. Men i virkeligheden er det ekstremt aktuelt. Det er værre end i sommers. Presset er vokset, og vinteren er på vej. De sidste 9 måneder er der ankommet op mod 10.000 nye flygtninge til den græske ø Lesbos hver dag. Størstedelen er flygtet fra en blodig krig mellem Assad-regimet og oprørsgrupperne i Syrien. Når de har overlevet rejsen fra krig og flugten i gummibådene, skal de vandre ca. 60 km til øens flygtningecenter. Herfra venter dem en flere dages lang kø, hvor de skal registreres af myndighederne. Folk tør ikke forlade køen, så der bliver spist og skidt samme sted, og risikoen for smitte og sygdom stiger dag for dag. Forældre kaster deres børn over hegnet til flygtningecentret i håb om, at nogen kan tage sig af dem. Disse mennesker er syge, sultne og kolde. Alt for mange har allerede mistet deres liv. Både EU og de store hjælpeorganisationer er svære at finde på øen. Frivillige knokler på livet løs, og der er stærkt brug for flere hænder og sygeplejersker. Vi er 3 piger, der lige er rejst dertil. Vi har lavet denne film i håb om at rette jeres opmærksomhed på emnet, og for at søge økonomiske bidrag fra jer. De vil blive brugt til spædbørnspleje, medicin, mad, varmetæpper, tøj og regnslag. Der er et massivt behov, og jeres donationer vil gøre en stor forskel. Hver krone tæller. Vi kan ikke redde alle, men hvis bare nogle få mennesker kan få lidt mere værdige forhold, er det det hele værd. Vi vil løbende holde vores Facebook-side opdateret, så I med det her projekt præcis ved, hvad jeres penge bliver brugt til. På forhånd, hjertelig tak for jeres støtte. Med venlig hilsen, Sofie, Fanny og Rie.